Hej, velkommen til den her video. I dag skal vi lave 2015 på 15 minutter, som begynder nu, sammen med Benjamin. Og det er en konkurrence, man kan løbe længst. 2015 på 15 minutter. Det gælder... Det var mig, der destruerede Davids hus. Åh! Oh! Ah! Hvad er det? Okay, det er ikke dem. Hvad sker der her? Det er ikke rigtig noget, I guess. Okay, jeg har prøvet det her lidt, men aldrig rigtig kommet igennem, og jeg tror, jeg har set nogen spille det. Ups, jeg så den ikke. Oh my god. Den der var jeg ikke lige se. Ja, den så jeg ikke. Jo, jeg vidste godt, at den var der. Det var noget andet, jeg kiggede videre ud. Og så var der endnu en trap search, jeg døde uden at kigge. Så dumt af mig. Nå, det er fordi jeg battede den trap. Det var derfor. Du vidste jo ikke, den var der. Jeg så den slet ikke. Jeg havde ikke glemt, at jeg havde battet den. What? Nå. Nu ved jeg, at jeg er blander. Det er fem. 500 IQ. Er der noget? Nej, okay. Det var lidt, hej. Okay, ja, jeg kan. Ja. Hvad jeg gør det? What? Der kurmaster Benji kommer. Ah! Hvad er det, Benji? Er du der til det der? Altså... Jeg gætter på, at vi har brugt lang tid af de 15 minutter, bare på at komme igennem level 1. Oh my god, jeg føler mig som en nogen. Det er så enig. Du er døde. Eller jo, jeg så det. Og jeg er til level 2, ja! Yeah. Eller, men det er faktisk level 1, jeg er på. What? Ja, jeg døde. What, det er jo svært, det er hardcore. Jeg har ikke engang kunne gøre noget. Ej. Jeg er nødt til at løbe lidt. Okay. Altså, hvis jeg vinder på level 1, ikke? Det bliver så kongen, man. Det bliver så kongen.
Max. Åh, I gjorde det endelig. Endelig. Åh, oh, det er dobbelt impuls. Jamen, men du ved jo godt, hvor jeg engang er. Åh, nej. Ja. Ja, så kan du godt klare den på en måde. Er det her en spøj? Man kan jo bare se på mappet, at det er på en fyr. Ja. Det er faktisk hele tiden kunne se. Jeg tror ikke engang, det var en mening, at der skulle være et map. Skal vi ikke bare spille? Next, Benjamin! Vi skal ikke bare spille. Jeg skal... Hvis wow. Jeg vinder på level 5, så er der altså noget galt, Benjamin. For jeg er virkelig... Er der 2000 levels? Ja. Det er jo fordi, alle er sådan svære nogen. Du er ikke engang på level 0, Benjamin. Max, du er ikke på level 0. Eller jo, du er på level 0. Jeg er på level 5. Og level 1 er, når du kan igennem indgangen. Men du ved ikke, hvor indgangen er, så hvad er det et problem? Nej. Ja, prøv at pickaxe med Benjamin. Jeg tror, det bliver lidt svært. What? Ja, jeg hopper lige ind af den der, og så bliver det slagt. Ja, det er fordi, du skal hoppe, Benjamin. Når du hopper her, så skal du hoppe sådan skråt væk. Eller skråt til venstre. Kunne du ikke have sådan? Nej. Jeg hader den her death run. Jeg hader den. Åh. Jeg er glad for, at jeg kan redigere det på Share Factory. Så vil det bare et eller andet sur smiley eller et andet. Jeg vil helt klart skrive Rip Benjamin 1000 gange. Det skal bare være Rip. Jeg har ikke fået 1000 gange. Så det er clickbait, hvis der står Rip Benjamin 1000 gange. Så er det clickbait. Nej, det er jo bare Rip Benjamin. Clickbait. Er ja, jeg klarer det. Jeg er blevet. Åh, oh, nej. Jeg føler sådan en kæmpe nob her, ikke? Det bliver så meget noget, jeg klipper. Jeg hopper helt seriøst lige. Jeg er blevet. Åh, nej. Jeg føler sådan en kæmpe nob her, ikke? Det bliver så meget noget, jeg klipper. Jeg hopper skråt, og så døde jeg af den anden. Jeg er blevet. Åh, nej. Jeg føler sådan en kæmpe nob her, ikke? Det bliver så meget noget, jeg klipper. Benjamin. Bare... Jeg er blevet... Åh, nej. Jeg føler sådan en kæmpe nob her, ikke? Det bliver så meget noget, jeg klipper. Rolig. Det kan jo sikkert til at stå 6-0. Ja. Det var ikke... Benjamin... David har nået 6 level indtil videre. Benjamin har nået 0! Eller har du noget? Hvem er det, der får mig et mester her? Mig. Mig? Jeg headshotter. Det er bare fordi, du er i højere level end mig. Hvad er det med det at gøre? Fordi jo, jeg har jo spillet mere end dig i den her season. Og jeg har også gjort flere challenges. Og jeg har sådan... Benjamin. Ja! Hey, jeg kan se dig, Benjamin! Så klarer den, når First Strike, jeg går amok. Nej. Yes. Endelig fik jeg min checkpoint. Nå, no, nej, altså den efter checkpointet. Det går amok, hvis du klarer den. Så nemt. Altså, jeg er tæt på den. For den tog mig faktisk en del tid at klare. Hvordan er det, at jeg klarer den, da den er umulig jo? Så hvordan klarer du den bare? Ja, det er en anden en, jeg er i gang med. Men hvordan klarer du den her? Ja, den var svær. Hvad tror du? Jeg bare klarer den to så nemt. Den var... To cement. Jeg er knappen på et cement. Bare vent. På et cement? Det kan du faktisk ikke, for du har allerede begyndt på den. Jeg har 0 penge! Yay! Det er bare, hvis jeg får bygge mig over. Man kan ikke engang gå ind på bygge. Og hvis du, Benjamin, hvis du kunne gå ind på bygningen, ikke, ville det være lige meget, fordi du kan alligevel, du har alligevel ingen vats. Nå, men jeg... Nej! Oh my god.
kan man ikke bruge pickaxe dem? Jeg skal lige have nogle materialer. Jeg kom helt seriøst halvvejs. Ja, jeg kom til helt køben. Har du tid på egentlig? Ja, jeg har tid. Okay. Bare så bare lige så du fik 1 million forsøg til det. Easy. Jeg ved helt seriøst, hvordan jeg kan komme ud. Jeg skal ikke. David, er du klar til at klappe nu? Er du klar til at... Jeg lige siger, Easy, eller level 12, mand. Oj, jeg ved godt, der er så mange levels, ikke? Men det er noget. Jeg er jo ikke så god til Death Runs. Hallo, jeg er i level 22, jeg er ikke i level 3. Ej. Glæder til at lave det her. det bliver så dumt. Oh my god, jeg føler mig lige med sådan en kæmpe anus i det her. David, vi ses. Back to hop. Det er bare sjov. Jeg havde virkelig den her Death Run. Ja, det tror jeg, det gjorde jeg også. Kan man ikke bare lave et eller andet app med et eller andet, så kan man jeg fandt da et Death Run, der var langt, så vi rigtig kunne gå igennem 15 minutter. Jeg tænkte rigtig klog, Benjamin, ikke? Den her video kan faktisk max blive 15 minutter lang. Det var faktisk ikke lige gennemtænkt. Jeg havde det her. Hvor lang tid har vi? 1 minut tilbage, Benjamin. Havde ikke været slået. Du har nok vundet. Vi kan allerede sige, jeg give dig noget mere tid? Har vundet. Skal jeg give dig noget? Nej, ikke mere tid. Jeg vil ikke have mere tid. Jeg vil bare ud af den her death run. Jeg gør det! Jeg vil bare ud af den her death run. Table save, der vil jeg lave en AV. Nej. Jo, ikke. Så er det igennem. Så kan alle se, hvem der er bedst. Ham her kan control mig forever. Nå, det var det. David. Jeg prøver lige at klare den her. Det er snud, David, han er aim assist. På grund af, han har dumme controller. Jeg prøver lige at klare den her, inden vi går. Eventuelt subscribe til Trady Gamings. Nej, subscribe til min kanal. Men perfekt. Oh my god, det var... Bare subscribe til Trady Gamings. Nej, hold op med det der. Subscribe til Flamme D 1000 gange. Og så bare... Og så inden for Trady Gaming. Så hvis du er subscribe, så bare lige unsubscribe. Bare subscribe til Trading Gaming til en million gange. Nej, subscribe til min kanal. Benjamin, du laver ikke engang videoer på den. Så du skulle subscribe til en kanal, som ikke bliver lagt videoer. Benjamin, det er godt, jeg kan klippe det væk. Hvad siger jeg bare? Det er snud, du kan redigere. Jeg lavede bare sjov. Bare subscribe. Det er flammende. Ja, helt klart. Så kan det være, at hvis man keder sig, man også lige kan subscribe til Trade Gaming. Men det burde ikke give nogen mening, for jeg laver bare sygt mange videoer. Det er bare David, hvornår er tiden slut? Jeg føler lidt, at der går 1 minut. Jeg sagde... ja! Jeg siger, når der er gået de 15 minutter. Har du taget flere minutter på? Nej! Men det kunne jeg ikke gøre imod dig. David, lad nu være. Nej, jeg lover dig, jeg har ikke givet os mere tid. Jeg har bare ikke stoppet videoen, eller slukket, eller sagt til dig.
Eller der Rema, eller der, så bare jeg David, han har selv subscriber til mig, fordi jeg er så sindssygt god. Nej, subscriber til dig, fordi vi er venner. Ikke andre grunde. Ved du, hvor langt er du nået? Ah, bare man kunne se det. Altså, jeg, altså, selvom jeg ikke uploader flere videoer, kan I stadig gå ned og se videoerne. Okay, drenge og piger. Hvis man i mine armer 10 subscribers, så laver han video igen. Det er noget, som er dumt på 10 subscribers. Okay, det var det. Perfekt. Ah! Oh my god, det var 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 perfekt. Ah! Oh my god, det var... Yeah.